Sunwell ApS udvikler og sælger solbrønde, som gemmer sommerens solvarme i jorden, så den kan varme huset op i vinterhalvåret. Enkelt fortalt er en solbrønd en kombination af solfanger, et jordvarmelager og en varmepumpe. De første idéer og tanker til solbrønden blev tænkt og udviklet af ingeniør Niels Christian Knudsen i 1973, som installerede et anlæg i sin egen have i Hedensted. Her, godt 40 år efter, er markedet nu moden til mere grønne energiløsninger, der kan erstatte de fossile brændstoffer. Dette potentiale så virksomhederne IC Electric og Hedensted VVS Service, og i 2012 etablerede de i fællesskab, sammen med 2 af deres medarbejdere, Per Christensen og Michael Thomsen, selskabet Sunwell ApS. Siden er det gået stærkt med videreudviklingen af solbrønden. Der er blandt andet udviklet på boremetode, rørstilling og ikke mindst den væske, der løber i systemet, som er specialudviklet til både at kunne tåle den høje varme i solfangerne og samtidig være uskadelig og sende i jorden. De første 3 solbrønde blev installeret på børne- og familiecentret i Hornsyld. Siden har 3 privatfamilier etableret et anlæg, ligesom Greentech-centret i Vejle har etableret et stort anlæg, der udover at varme huset op, kan bruges til tests. Og flere anlæg er på vej, både i Danmark og hos vores nordiske naboer, der har fået øjnene op for det store potentiale i solbrønden. I 2014 blev solbrønden nomineret til bæredygtighedsprisen på Building Green-messen i København for produktets store potentiale og innovative løsninger. Sunwell ApS er nomineret til Årets Nytænkerpris 2014 for deres gode eksempel på, hvordan 2 mindre virksomheder kan gå sammen om en opfinderidé og udvikle og markedsmodne den til et helt nyt Greentech-produkt. Sunwell har ikke kun udvist mod og handlekraft ved at tage udviklingsarbejdet på sig, men også bevist, at man ved at kombinere hinandens stærke sider, kan udvikle langt mere innovative og holdbare løsninger og produkter til glæde for kunderne og miljøet.